klar til at slå masker op med garnet fra midten af nøglet. For at komme i gang, så laver jeg det, der hedder et slipknop. Hvor jeg kører garnet rundt om hånden og tager tråden ind igennem lykken og strammer til. Så har jeg den første maske, hvor jeg sætter pindene ind og strammer til. Og så laver jeg sådan et slags telt og sætter pindene ind igennem her, tager tråden med igennem lykken og strammer til. Det gentager jeg, hver gang jeg skal slå en maske op. Jeg sætter pindene ind i lykken, tager tråden med igennem lykken og strammer til. Og nu skal jeg i gang med at strikke, så derfor skal jeg rykke den ene pind ud. Og så vender jeg strikketøjet, sådan at når du kigger på strikketøjet selv, så skal du have begge snorene til højre. Og den tråd, du skal i gang med at strikke med, det er naturligvis den, der hører til nøglet. Ellers når du ikke så langt.